Jeg tror, det ligger helt fundamentalt i langt de fleste menneskers natur, de overvurderer deres egne evner lidt. Jeg skal ikke være bleg for at sige, at det ligger nok også i min natur. For eksempel psykologer har gået ud og spurgt folk, om de mener, at de kører bedre end gennemsnittet. Det gør jeg jo selvfølgelig. Men langt de fleste mennesker mener, at de kører bedre end gennemsnittet. Og sådan er det på en hel masse forskellige undersøgelser. Langt de fleste mennesker mener, at de er bedre til langt de fleste ting end gennemsnittet. Og så vi har altså en overdreven tendens til at være selvsikre. Og det gælder også med investeringer. Nogle gange så føler vi, at vores analyse af en situation er så god, og investeringen er så sikker og så lovende, så vi skal sætte alle vores penge ind i én ting. Og så kan det gå galt. Det værste tilfælde, man har set i historien, det var den der hedgefond, der hed Long Term Capital Management, som var startet af nogle af Wall Streets bedste computergenier og nogle Nobelpristagere i økonomi. Bedste hold, man nogensinde har set. Og de kalkulerede, at sandsynligheden for, at det, de lavede, ville gå galt, var så ekstremt lav, så de kunne sagtens give sig meget, meget hårdt. Og så gik de galt, og i løbet af 4 år tabte de alle deres penge. Det, man skal vide, det er, at der er ikke nogen, der kan vide noget som helst med sikkerhed. Alting er kun sandsynligheder, man ved intet. Og selv det, der ser meget sandsynligt ud, kan gå galt alligevel. Derfor skal man aldrig nogensinde blive alt for grebet og forelsket i en investeringsstrategi og kaste alt på det. Og jeg har det selv nogle gange, så jeg er helt vild med en investering og har lyst til at satse alt på det. Og så må jeg tage mig selv i det og sige, der er noget, der hedder Black Swans. Det kan gå galt. Der kan ske et eller andet uventet, jeg slet ikke kan forestille mig. Måske kommer der en komet og lander lige midt i Manhattan eller sådan noget. Så man skal altid holde lidt igen og være mere tålmodig. Hvis du gerne vil have flere tips, ligesom dem jeg lige har givet, så kan du læse min bog Børshandel Psykologi, som du kan finde mere om ved at klikke på linken nedenfor.